Hej. Det jeg vil tale om på den her video, det er om vores tankers kraft og om vores overbevisningers kraft. Det er sådan, at det vi tænker, vores indre stemme, vores indre overbevisninger, de er kaptajnen over vores helbred, over vores måde at opleve verden på. Vores overbevisninger er som regel nogle, vi har taget med os fra barn af, fra vi var før 7 år. Og det har så lagt sig i underbevidstheden, og det er så vores autopilot. Det er de overbevisninger, vi lever vores hverdag på. Mange tror, at hver eneste dag er der nye valg. Jo, det er der også, måske. Men den måde, vi vælger at reagere på valg, og i det hele taget vores måde at se verden på, anskue ting på og tænke på, vores holdninger, det beror sig på et gammelt mønster, helt tilbage fra vi var børn, tilbage fra vi var under 7 år. Fordi det er et mønster, der ligger i vores underbevidsthed. Kun en meget lille del, cirka kun 3% af vores ageren og handling i dagligdagen, er bevidste valg. Det resten 97% cirka kører på autopiloten på vores underbevidsthed. Det kan godt være lidt skræmmende at tænke på. Men det er aldrig for sent at ændre den måde, vi tænker på og vores overbevisninger. Men det handler om at være bevidst om det. Vide, hvorfor vi handler, som vi gør, og hvorfor vi tænker, som vi gør. Og så kan vi så gå ind og arbejde med de mønstre. Det jeg vil tale om, det er i forhold til vores helbred, som jo er det aller vigtigste. Fordi det hænger jo sammen med, hvordan vi lever, hvordan vores humør er, og hvad vi er i stand til. Så vil jeg gerne komme ind på og fortælle om det, der hedder nocebo-effekten. Nocebo-effekten er negative overbevisningers kraft. Det er simpelthen den kraft, at hvis vi tænker negativt, den indvirkning, de negative tanker har på vores helbred. Det kan for eksempel være, at vi tænker, jeg bliver aldrig rask. Jeg vil altid have migræne, eller jeg vil altid have ondt i ryggen. Så kunne du være 100% sikker på, at du får ret. Fordi vores indre stemme og vores ydre stemme, vores overbevisninger, er så kraftfuld i forhold til vores celler. Til alle vores celler i kroppen. Nocebo-effekten er det modsatte af placebo-effekten. Placebo-effekten er jo positive tankers virkning. Det at man tror på, at man bliver rask, for eksempel ved at man får en kalkpille, uden at man ved, det er en kalkpille, man tror, det er rigtig medicin, man får. Men så er det kun en kalkpille, men man bliver stadigvæk rask, eller man får det bedre. Det viser også bare, hvor kraftfulde vores tanker er. Jeg håber, at jeg med den her video kan gøre rigtig mange opmærksomme på, hvor super vigtigt det er, at vi tænker over, hvordan vi tænker.
vi tænker over, hvilke tanker vi har, hvilke tankemønstre vi har, om vi primært er den negative tænkende type, eller den positive tænkende type. Fordi det har så stor indflydelse på vores helbred. Jeg er selv meget, meget positiv altid, og ser altid i løsninger, i stedet for i problemer. Det ord bryder jeg mig slet ikke om. Jeg er sikker på, at det er meget bedre at bruge ordet udfordringer eller muligheder. Og det har altså utrolig stor betydning, hvordan man kigger på sit liv. Og kigger på verden. Hvilke briller man har på. Fordi går man ud fra et negativt standpunkt, så er det som en boomerang. Så er det negativt, det der kommer tilbage. Har vi i stedet for et positivt standpunkt, oplever alt omkring os positivt, som muligheder, som valg vi står overfor, jamen så er det svært at få andet end positive ting tilbage. Så med den her video vil jeg på det kraftigste opfordre dig til at kigge på dit liv. Kig på dine sygedage. Og kig på, hvor rask du er. Hvor glad du er. Og så se, om der skal nogle justeringer til. I forhold til din lykkefølelse. I forhold til dit helbred. I forhold til din tilfredshed med livet. For det hele, det starter inde i dit hoved. Ingen andre steder. Det er aldrig nogen andens skyld, eller vejrets skyld, eller din chefs skyld, eller din forældres skyld, eller hvad det nu måtte være, at vi kan bruge af undskyldninger. Det er det ikke. Det er hvordan vi vælger at se og opleve og takle tingene. Det er det, der påvirker os. Det er vores egen måde at tænke om tingene på. Så det er vigtigt at huske på det. Og få det ligesom som en grundfølelse af, at jamen, det er jo enstaget mig selv, der er 100% er medskaber, i hvert fald til, hvordan min dag skal blive, og hvordan mit liv skal blive. Og ja, vi har alle sammen op- og nedture. Vi har alle sammen udfordringer i livet. Fordi dem lærer vi af. Og det der er en mening med. Vores sjæl er her for at lære i vores fysiske krop. Vores fysiske krop, som er midlertidig, som jeg tror på det. Jeg tror på, at vores sjæl kommer igen til nye liv, igen og igen, til nye fysiske kroppe. Men som er her for at lære. Så det er værd at tænke på, at hvordan har jeg lyst til at leve mit liv, og hvordan har jeg lyst til at mærke verden og opleve verden igennem hvilke briller. Jeg har også noget med mavefornemmelse at gøre, fornemmelse i hjertet at gøre. Så husk på, hvor tankefuld og hvor vigtig alt hvad du har i hovedet er, med dine tanker og med din energi du udsender. For alt er energi. Alt
hvad vi har omkring os af energi, og vores tanker er energi. Så send positiv energi ud, positive tanker, så kommer der positive tanker og energi tilbage. Jeg ønsker dig et rigtig positivt liv med positive briller og et godt helbred. Pas godt på dig selv. Hej.